Solen skinner fra en skyfri himmel. Det er 2. maj 2011, og Rudkøbing på Langeland har som noget nyt etableret torvedag hver mandag sommeren over. Idémageren bag det hele, Knirke Lund, har selv sin helt specielle bod, men den vender vi tilbage til. Her på Rudkøbing Torv er der opstillet ca. 25 boder med et hav af forskellige varer. Dog er der endnu ikke overvældende mange grøntsager, men vi skal jo lige have lidt mere varme i luften, og så er de her i mængder, lover arrangørerne. Stemningen mangler i hvert fald ikke, da WebTV Langeland besøgte Øhavsmarkedet, som er her på torvet til og med efterårsferien hver mandag. Hurra i dag, for vi fejrer, at det er blevet sommer. Og så skal du komme herned og købe nogle ting på Ømarkedets Øhavs, hvad hedder det? Sø og havs. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og så skal du skal sætte den i siden. Kan du sætte den i siden? Ja. Hvor sidder du henne her? Du sidder lige foran. Lige nu. Du skal lige have den sådan nede i siden, så det bare ser så ud der. Og så skal du trække lidt ned der foran. Og ned over ørerne. Jo, hun er sødt da. Ja, hvor sødt. Jamen, jeg er meget begejstret, når der er nogen, der vil gøre noget. Nej. For jeg synes, det er dejligt. Nu har vi fået et dejligt stort torv. Det kan bruges til mange ting. Og det kan det så blive fremover med blandt andet det her. Det er rigtig meget, som det skal være, det her. Så har jeg haft nogle humler, der er også røget nogle Og så har du vundet retten til at bestemme. Vi er nu gået ind i teltet hos initiativtageren til Øhavsmarkedet, Knirke Lund, som er ovenud tilfreds med publikums interesse for markedet. Her ser vi en kunde med forskellige muskelinfiltrationer, som er taget under kærlig, men håndfast behandling. Der har været så mange gode og glade mennesker og til at hjælpe og til at stille op, og jeg synes, at alle har været glade, og der er mange, der har solgt rigtig meget, og vi har haft nogle fantastiske taler, og så synes jeg bare, at det har været en fantastisk dag, fordi at det her lykkes langt om længe. Vi har arbejdet så hårdt og inderligt og i døgndrift for at få det her til at fungere, så vi er bare så glade. Altså, jeg er meget rørt. Jeg fik lidt tårer i øjnene i dag, da jeg kom til byen. Det var fedt.